Nu skal I oprette de medarbejdere, som I har behov for, bliver en del af Tavasta. Tryk på knappen Tilføj medarbejder. Når I opretter medarbejdere, skal I tildele dem en rolle, en jobtitel og knytte dem til en eller flere filialer. I Tavasta er der 3 forskellige roller. Man kan være administrator, leder eller bruger. En administrator har adgang til alle dele af systemet, kan opdatere, slette og ændre, og derfor anbefaler vi, at I kun har en eller meget få administratorer. En leder har skrive- og læserettigheder, mens en almindelig bruger har læserettigheder til ledelsessystemet. Alle roller har adgang til funktionaliteterne i Tavasta, og langt de fleste medarbejdere vil derfor være almindelige brugere. Når I tildeler en jobtitel til en medarbejder, er det de jobtitler, I netop har oprettet. Medarbejderne kan være tilknyttet en eller flere filialer, så når I trykker på filial, har I mulighed for at vælge de filialer, I har oprettet, og tilknytte medarbejderne til de enkelte. Så skriver I til sidst mailadressen ind på den enkelte medarbejder. Men har I mange medarbejdere, I skal oprette, kan I også gøre det ved hjælp af CSV-filer eller Excel-filer.